Livet på jorden findes i ufatteligt mange varianter. Men stort set alle livsformer har én ting til fælles. De er nemlig afhængige af energi fra solen. Og det samme er vi. Uanset om vi brænder fossile brændstoffer af, eller bruger strøm fra solceller og vindmøller, så kommer energien i sidste ende fra den samme kilde. Solen er et gigantisk kraftværk, der forsyner alt liv på jorden med uanede mængder af ren energi, og den gør det ved hjælp af en proces, der kaldes fusion. Siden 1950'erne har tusindvis af forskere verden over samarbejdet om én fælles vision, nemlig at kopiere den fusionsproces, der foregår inde i solens indre, i håb om at finde en uudtømmelig kilde til ren energi. For at gøre det, der skal de genskabe nogle af de ekstreme forhold, der findes inde i solens indre. Men er det overhovedet muligt? Solen er millioner af grader varm og 100.000 gange tungere end jorden. Så kan man virkelig lave en kunstig sol her på jorden? For at blive klogere på, hvordan i alverden man kan lave en kunstig sol her på jorden, så har jeg taget fat i ham her. Det er jo et drillesvar. Han hedder Søren Bang Korsholm, og han er seniorforsker. Og jeg er seniorforsker på DTU Fysik her på Danmarks Tekniske Universitet. Inden for fusionsenergiforskning, plasmafysik og fusionsenergiforskning. At fusionere betyder at smelte sammen. Og det er det, der sker inde i solens kerne, at brintkerner smelter sammen og bliver til en større kerne, nemlig en heliumkerne. Okay, så vi har noget med noget brint og noget helium, men hvad er det nu lige det er? Så alt i verden, lige fra den skærm, du sidder og kigger på lige nu, til den her super søde ged. Ja, alt i verden består af molekyler, og molekyler består af atomer, og et atom består af... Et atom består af en kerne, som består af et antal protoner og neutroner. Protoner er positivt lavet, og neutroner er neutrale. Udenom atomkernen, der har man nogle elektroner, som er negative, og det er derfor, at et atom som sådan er neutralt. Det er ikke ladet, når vi ser det udefra. Så alt i verden består i virkeligheden af de samme bestanddele, elektroner og protoner og neutroner. Og for lige at fyre et ekstra ord ind, som du skal huske, så kalder man kernens bestanddel, altså protonerne og neutronerne, for nukleoner. Så det allermest simple atom, man kan forestille sig, har kun én proton i kernen, og det kalder vi brint eller hydrogen. På en flot andenplads har vi så helium, som har 2 protoner i kernen. Og fortsætter du med at fylde protoner i kernen, så får du hele grundstoffernes periodiske system, som alt er opbygget af, inklusiv den søde ged. Men hvis vi går helt ind på kerneniveau, så kan 2 atomer, der møder hinanden, 2 lette atomer, der møder hinanden, de kan godt fusionere, smelte sammen og blive til et nyt grundstof. Og når det sker, så vil det, hvis det lette kerner, der smelter sammen, bliver til større kerner, så vil der blive frigivet noget energi. Fordi de her nukleoner, der sidder i hver sit lette atom, de vil i virkeligheden hellere sidde, og de sidder lidt bedre bundet sammen i en lidt større atom. Og den her ændring i energi, hvordan de er bundet til hinanden, det kalder vi bindingsenergi. Og den her ændring i bindingsenergi, det er det, der bliver frigivet i fusionsprocessen til energi, som vi kan udnytte. Fusionsenergi er interessant, fordi at hvis vi kan skabe vores egen kunstige sol her på jorden, så dels kan vi producere al den energi, vi har behov for, når vi har brug for energien. Så vi vil ikke være afhængige af vejr og vind. Og derudover så vil vi kunne tage vores ressourcer ud af ganske almindelig havvand og ud fra lithium. Og vi skal bruge meget, meget lidt brændstof for at kunne lave fusionsenergi. Så det betyder, at vi vil i praksis have en energikilde, som er uudtømmelig. Så vi vil kunne forsyne hele verden med energi i milliarder år med de energiressourcer, der er bare ude i verdenshavene. Okay, det lyder for vildt. Vi skal bare smadre 2 atomer sammen og høste energien, og så får vi nærmest uendelige mængder energi. Krig og hungersnød stopper, og du kan tage lige så lange bade, som du har lyst til. Så hvorfor bruger vi ikke den her teknologi overalt? Man kan jo godt spørge sig selv, hvorfor vi ikke har fusionsenergi nu, når nu det er så god en idé. Og det er fordi, at det er svært at kopiere solen. Det, som vi har fundet ud af er lettest at få til at fusionere, det er deuterium, tungbrint, og tritium, supertungbrint.
Så det er en brintkerne, det er bare en proton med en ekstra neutron, det kalder vi deuterium, og en brintkerne med 2 ekstra neutroner kalder vi tritium. Vi har fundet ud af, at den temperatur, hvor de lettest fusionerer, det er omkring 200 millioner grader. Og 200 millioner grader, hvis vi skulle have et termometer her, så skulle den altså, og vi har sådan et fysiktermometer, som typisk er fra 0 til 100 grader på 10 cm, så ville vi skulle have et termometer, der var 200 km højt, hvis vi skulle kunne måle 200 millioner grader. Så det giver selvfølgelig ikke mening, og vi måler temperatur på en anden måde, men det siger lidt om, at det er en ubegribelig høj temperatur. Man kan sige, hvor varm er solen? Jamen solen er sølle 15 millioner grader varm inde i centrum. Så vi skal altså varme vores brændstof op til 10-15 gange den temperatur, som er inde i centrum af solen. Og når vi så har noget, der skal være så varmt, så kan man straks, når vi ved, at det skal være så varmt, så kan man godt forstå, at det er ikke lige så let dels at få noget så varmt, og dels hvordan skal man holde på det. Ja, hvordan i alverden laver vi en beholder til noget, der er 200 millioner grader varmt, og hvordan varmer vi overhovedet noget op til så høje temperaturer? Det er faktisk 2 af de helt store udfordringer inden for fusionsenergiforskningen. Heldigvis har fysikere over hele verden over de sidste 70 år fundet på et hav af smarte løsninger for at prøve at løse de her udfordringer. Det indebærer blandt andet kæmpe store gigantiske magneter, og hvad man måske kunne kalde verdens største mikrobølgeovn. Så selvom det er en virkelig udfordrende opgave, så er forskningen kommet virkelig langt. Jeg tror på, at vi er så langt nu, at det skal nok lykkes. Hele grunden til, at vi laver den her forskning, er, at vi gerne vil prøve at lave en ny energikilde. En energikilde, som i praksis er udtømmelig og sikker og kan hjælpe med at løse de klimaudfordringer, vi har her i verden.